Velkommen til. Velkommen til nyhederne. Direkte fra verden. Nej. Lad os komme over. Nå. Nyhederne i dag er, det solskin og folk, der burde være indendørs, går udendørs. Jeg har besat andet og er ude på mange ting. Og god dag over i verden, jeg har i rummet. Jeg ser, jeg står med en ring af ild. Det må det ikke. Det er fra papiret. På papiret står der, at vi skal over til vejret. Og hyld mig. Som I kan se, er vejret lidt overskyet. Med chance for sol. Det er lidt skyld. Men der er solen. Så jeg kan sige, så er vi allerede eftermiddag, snart aften. Det er eftermiddag aften. Jeg fik gå ind. Okay, der står det. Jeg har ikke sagt til jer alle jer. Der er gerne kontakt med mig. Skal det blive. Så jeg kommer på besøg dem. Og mænd, der smider en. Og jeg smider en træ. Nej, jeg er ud. Det var for nyheden i dag. Og nu, ja, den er på en hus. Okay, fine. Good, yeah.